Det er en stor glæde for mig, for ledelsen, for os alle sammen, at I er her for at være med til at markere den her specielle dag for de mange tiltag, vi har gennemført i Kongskilde, i Kongskilde Sønderborg også. Ole, han har beskrevet det godt, og I har set nogle billeder af, de store faciliteter rundt omkring, hvor vi har lavet udbrugere, om det er i USA eller i Polen, i Øverum, eller ikke mindst her, som et af de største eksempler på en turnaround, som vi havde glædet os til at se i dag, hvad der er kommet ud af den her Sønderborg. Tak for ordet, og tak for invitationen. Jeg er rigtig glad for at få lov at være med her i dag. Det er en rigtig glæde at være med til at indgive noget nyt. Det er godt, jo ikke kun for Kongskilde og Sønderborg, det er godt for os alle sammen. Jeg vil selvfølgelig have foretrukket en blå saks til at klippe hovedet. Vi klipper. Vi skal tiltænke at lave en lavsæson, så vi har højt.